snakke om nogle gange, eller diskutere nogle gange, har været, om det er forsvarligt at flyve bag vindmøller. Og det er selvfølgelig noget, man skal passe på, helt klart. Jeg har lavet nogle småforsøg, og har nu så lige valgt at prøve at gøre det meget forsigtigt. Jeg holder selvfølgelig meget øje med dronen og med tabletten, om der kom advarsler. Det var det ingen af, og den var bomstabil deroppe. Det er en ret stor mølle, 90 meter i diameter, og afstanden til møllen er også 90 meter, ifølge Google Earth på kortet. Vi er et par stykker, der får lov at flyve på et havneområde, et opfyldningsområde, men det er jo lidt langt væk fra alle de sjove ting, så det er skønt at have Zoom, som er et eksempel på her i 4K. Vi lidt mere dramatisk, vi flyver ud fra centrum nu med Zoom på, og det vil sige, hvis det er det mindste bevægelse eller noget, så vil man kunne se det med det samme. Det hakker meget vindmøllevingerne her, fordi at der ikke er brugt ND-filter, så lukketiden er ikke som den skal være i forhold til frameraten, men det er jo så et meget synligt eksempel på, hvad det betyder med eller uden ND-filter i sådan et tilfælde som her. Vi har passeret cirka nu spidserne, og så kan vi zoome ud igen og så se den reelle afstand uden zoom. Men det gik jo også rigtig godt, så det er måske ikke helt så farligt. Det er fra flightloggen, så man kan se, hvor at man har været. Og afstanden, som sagt, 90 meter fra møllen ifølge Google Earth. Så det passer fint med diameteren. Jeg tjekker altid vindhastigheden ved det lokale havnekontor. Middelvind 7,2, max vind stod 10,3. Det er selvfølgelig lidt højere deroppe. HD, her er udsnit, vi kan zoome ind på. Det er ret meget. Den hvide bygning i midten, den er 1,2 km væk, og som vi kan se på bygningerne nede i forgrunden, så zoomer vi hen over dem. Så hvis man var ved bygrænsen, ville man kunne få en oplevelse af at komme meget langt ind over byen, og det kan laves nogle ret fede optagelser, hvis man kan nøjes med HD. Det kan jeg ikke, men fordi 4K er jo opfundet, men i visse tilfælde kan det jo være sjovt nok at prøve. Så det kommer der et tydeligt eksempel på her jo. Man kan få nogle gode dramatiske optagelser. Det er lidt et spørgsmål om fantasi også jo. Og hvor meget det så lige var, kan vi så se på det sidste billede, som kommer igen med udsnittet. Det var, hvad vi var zoomet ind på. Det var lige de to emner.